I fodboldens historie er der navne, som klinger som uødelige symboler. Peter Schmeichel, den legendariske målmand for Manchester United, er et sådan ikon. Men det, der overraskede verden endnu mere, var, at hans søn, Kasper Schmeichel, ikke blot fulgte i hans fodspor, men skrev sit eget navn ind i historien med sine fremragende handsker. Allerede som barn stod Kasper på tribunen på Old Trafford og så sin far løfte Champions League-trofæet i 1999. Dengang troede de færreste, at han en dag selv ville blive en legende for Leicester City og det danske landshold. Kasper levede aldrig i skyggen af sin far. Han skrev sin egen fortælling fra årene som reserve til den magiske nat i 2016, hvor Leicester City sensationelt vandt Premier League, et af de mest utrolige øjeblikke i fodboldens historie. Fra Old Trafford til King Power, fra barndomsdrøm til gylden øjeblik, Kasper beviste, at han ikke blot er Peters søn, men en legende i sin egen ret. Inden vi dykker ned i hans luksuriøse livsstil, villaer og superbiler, eksklusive ure og hans indflydelse uden for banen, udfordrer jeg dig. Tryk på abonner-knappen og slå notifikationer til på under 5 sekunder. Hvis du klarer det, så skriv i kommentaren, jeg gjorde det. Lad os begynde. Når man nævner Kasper Schmeichel, tænker man ofte straks på hans mirakuløse redninger på banen. Men udover den sportslige karriere, er den formue, han har opbygget gennem næsten 2 årtier som professionel, også imponerende. Ifølge pålidelige finansielle kilder anslås Kaspers nettoformue til omkring 25 millioner euro, hvilket placerer ham blandt de rigeste målmænd i Europa. Karrieren begyndte tidligt i Manchester City, men først med skiftet til Leicester City i 2011 ændrede alt sammen. Her tjente han en gennemsnitlig årsløn på omkring 4 millioner pund, plus enorme bonusser for klubbens sensationelle Premier League-triumf i 2016. Kontraktsforlængelsen i 2018 gjorde ham til en af de højst lønnede spillere i klubbens historie, med en ugeløn på ca. 130.000 pund. Derudover tjente Kasper millioner i præmier fra VM og EM med det danske landshold. Særligt under EM 2020, hvor han førte Danmark til semifinalen, steg hans brandværdi markant. Han samarbejder også med store mærker som Nike samt sundheds- og livsstilsbrands, hvilket giver ham en stabil ekstra indkomst. Hans formue afspejler ikke blot hans udholdenhed på banen, men også hans kloge økonomiske beslutninger. En kombination, der har givet ham et luksuriøst, men velafbalanceret liv. Hvis indkomsten fra fodbold gjorde Kasper Schmeichel til millionær, så har hans personlige brand og kloge investeringer for alvor sikret hans økonomiske styrke. I modsætning til mange spillere, der nøjes med reklameaftaler, har Kasper aktivt opbygget sit eget brand, præget af udholdenhed, disciplin og stærke familieværdier. Han er et velkendt ansigt hos Nike, som har fulgt ham gennem det meste af karrieren. Udover støvler og handsker har Nike brugt hans image i globale kampagner, hvor fortællingen om fra far til søn blev fremhævet. Desuden har Kasper samarbejdet med mærker inden for sundhed, ernæring og restitution. En perfekt match til hans professionelle og resultatorienterede profil. Det særlige ved Kasper er dog hans investeringer. Han kaster sig ikke blindt ud i overdådig luksus, men investerer i ejendomme i både England og Danmark. Ifølge kilder ejer han lejligheder i Manchester og København, som sikrer ham en stabil årlig indkomst. Derudover har han vist interesse for teknologi og grønne startups. Han har blandt andet investeret i et firma, der udvikler bæredygtige energiløsninger i Nordeuropa. Et klart bevis på, at han tænker fremtidigt og ansvarligt. Med kombinationen af et globalt sportsbrand og strategiske investeringer har Kasper forvandlet sit navn til en egentlig personlig virksomhed. Han sikrer ikke kun en luksuriøs livsstil for sig selv og familien, men bygger også et solidt fundament til tiden efter karrieren. Når man taler om Kasper Schmeichels luksuriøse liv, forestiller mange sig straks en sand nordisk gentleman. Stærk på banen og sofistikeret i hverdagen. I modsætning til stjerner, der viser overdådig rigdom, vælger Kasper en mere diskret elegance, men hvert aktiv i hans samling udstråler klasse. Villaer. I Leicester ejer han en moderne villa i et roligt kvarter til en værdi af 2,5 millioner pund. Huset har indendørs pool, privat fitnessrum og en stor have, hvor familien kan slappe af. I København har han også en luksuslejlighed, som fungerer som familiens tilflugtssted uden for sæsonen. Biler. Hans passion for biler afspejles i en imponerende garage. Range Rover Autobiography. Luksus og komfort til familieudflugter. Porsche 911 Turbo S. Høj ydeevne præcis som hans spillestil. Bentley Continental GT. Elegance og prestige. Mercedes AMG G72.
rå kraft og styrke, Tesla Model X, symbol på hans grønne bevidsthed. Ure. Kaspers urkollektion vidner om udsøgt smag. Rolex Daytona, klassisk for motorsportsentusiaster. Audemars Piguet Royal Oak Offshore, sporty og raffineret. Patek Philippe Nautilus, schweizisk håndværk i topklasse. Hublot Big Bang Unico, dristig og opsigtsvækkende. Omega Speedmaster Moonwatch, et ikon for eventyrlyst. Livsstil. Udover fodbold elsker Kasper at rejse med familien ofte til Grækenland og Spanien. Han værdsætter fin gastronomi og besøger gerne Michelin-restauranter. Alligevel er det balancen, der kendetegner ham. Luksuriøs, men aldrig prangende. Succesfuld, men altid tæt på familien. Bag glansen på banen og de luksuriøse ejendele lever Kasper Schmeichel et privat og varmt familieliv. Han er gift med Stine Gyllenbrand, en kvinde, der ikke søger rampelyset, men som i stedet engagerer sig i velgørenhed. Parret har 2 børn, og Kasper fremhæver ofte, at familien er hans største drivkraft. Uden for banen er han rolig og jordnær. Han bruger tid på at læse, dyrke yoga og meditation for at bevare sin mentale balance. Derudover elsker han dyr og er særligt knyttet til sin hund, som ofte ses på hans private billeder. En mindre kendt side af de byrder Kasper bar i starten af karrieren, da han konstant blev sammenlignet med sin legendariske far. Spørgsmålet om, hvorvidt han nogensinde kunne blive lige så stor som Peter, fulgte ham tæt. Det var en tung byrde, men i stedet for at svare med ord, arbejdede han hårdt og lod resultaterne tale for sig selv. Kasper er også kendt for sin diskretion. Han holder sit privatliv væk fra medierne og deltager sjældent i overdødige fester. I stedet prioriterer han familien og velgørenhed. Netop denne tilgang har gjort ham unik, en rig og succesfuld stjerne, men samtidig beskeden og oprigtig. Kasper Schmeichels karriere har ikke kun været fyldt med triumfer, men også med udfordringer og mørke øjeblikke. En af de sværeste perioder var i begyndelsen hos Manchester City. Her blev han konstant sammenlignet med sin far, og mange mente, at han kun fik chancen, fordi han var Peters søn. Det pres betød, at han ofte sad på bænken eller blev udlejet til mindre klubber. Vendepunktet kom først med skiftet til Leicester City. Men selv her mødte Kasper skepsis. I 2015, da Leicester var tæt på nedrykning, tvivlede mange medier på, om han kunne bære rollen som første målmand. Hans svar kom året efter, hvor han leverede fantastiske præstationer og var en nøglefigur i klubbens mirakuløse Premier League-triumf i 2016. Uden for banen har Kasper stort set undgået skandaler. Han holder sig fra vilde fester og er aldrig blevet associeret med juridiske problemer eller sensationshistorier. Den største udfordring i hans liv har altid været at leve op til skyggen af sin far. Men med viljestyrke og hårdt arbejde forvandlede han presset til motivation og skabte sin helt egen arv. Hvis Peter Schmeichel var ikonet for 1990'erne, så har Kasper Schmeichel bevist, at han er målmandsikonet for en ny æra. Hans karriere er en rejse fuld af udfordringer, men også af triumfer, som efterlod et varigt aftryk i fodboldhistorien. Efter år med skift mellem Manchester City, Notts County og Leeds United, fandt Kasper endelig sit hjem i Leicester City i 2011. Her voksede han til at blive holdets stille leder, en sand vogter mellem stængerne, som ændrede klubbens skæbne. I den legendariske 2015-16 sæson spillede han samtlige 38 kampe, holdt ren bur 15 gange og lavede redninger, der sikrede det utænkelige, et Premier League-trofæ til Leicester. På landsholdet har Kasper også markeret sig som en nøglefigur. Fra VM 2018 til EM 2020 stod han frem som Danmarks urokkelige sidste skanse. Hans redning af Luka Modric, straffespark ved VM og de heroiske præstationer mod England i EM-semifinalen er indgraveret i fansenes erindring. Kaspers arv ligger ikke kun i trofæerne, men i hans ånd, tålmodighed, udholdenhed og urokkelig kampvilje. Han formåede at træde ud af sin fars skygge og skabe sin egen legeme. Et forbillede for fremtidige danske generationer. Fra Old Trafford til King Power står Kasper Schmeichel som meget mere end en arving. Han er selv blevet en del af fodboldens moderne historie. Fra drengen på Old Trafford, der så sin far løfte Champions League-trofæet, til legenden, der selv skrev historie med Leicester og landsholdet, Kasper Schmeichel viste, at han ikke blot er en arving, men en stjerne i sin egen ret.
Med en formue på mange millioner euro, luksusvillaer, superbilgarage og en eksklusiv urkollektion, bevarer han stadig sin jordnære og beskedne natur. Hans arv handler ikke kun om trofæer og redninger, men om viljen til at overvinde tvivl, bryde ud af skyggen og skabe sin egen identitet. Nu er spørgsmålet til dig. Synes du, at Kasper Schmeichel fortjener en plads blandt de største målmænd i moderne fodboldhistorie? Skriv din mening i kommentarfeltet. Glem ikke at trykke synes godt om, abonner og slå notifikationer til, så du ikke går glip af flere luksuriøse og inspirerende fortællinger om fodboldens legender.